Herinde, der ligger vores grupperum. Skal vi ikke prøve lige at gå ind og se, hvor vi sidder henne? Det er så her, min gruppe de sidder og arbejder med vores projekt om sovnehelhedsplanlægning. Og det har vi arbejdet med i 2 måneder nu. Og vi har det her grupperum, som er vores eget, med vores nøgler til, og det er os, der bestemmer over det. Over hjørnet har vi en sofa, som vi kan bruge, hvis det bliver sent, og som hygge. Det er super fedt at lave gruppearbejde, fordi man kan hurtigt få løst nogle opgaver, når man er flere, frem for hvis man sidder helt alene med det. Og der er mulighed for at hjælpe hinanden, og mulighed for at hjælpe andre, og uddybe tingene og få en forståelse. Og derudover så er det jo rart at have et sted, man har en sofa og kan ligge sig, og en elkedel, så man kan koge ned vand, og ligesom kan gøre stedet til sit eget.